Hej, velkommen til videoen her. Jeg er Brian Jacobsen, og det er mig, der har den workshop, du kan se bag ved mig, som hedder Fra Præst til Flow. Og den handler om det her med, at vi nemt i vores daglige dag kan komme til at køre på autopilot, gøre ting, som egentlig ikke kommer fra et sted af, som føles lækkert, let og ja, sjovt. Så den her workshop, den har jeg lavet for alle os, inklusive mig selv, har selv taget den, hvor det er, at det her indre lederskab, den her indre autoritet, vi alle sammen har, som er baseret på nogle helt bestemte ting, vi kan aktivere i os selv, gøre bevidste, og det gør workshoppen, og vi gør det sammen, så vi lærer, hvordan det virker på forskellige situationer, og ser, hvordan værktøjerne virker fra alle mulige vinkler sammen. Og det gør, at det får en bedre effekt for dig, når du nu kommer med på workshoppen. Men indtil da, så lige lad mig fortælle lidt om, hvad det er for noget her. Der er en gratis intro, den er her om 3 dage. Det kan være, at jeg holder en ekstra en også, inden at vi starter. Men det er i hvert fald en mulighed for dig at komme ind, stille nogle spørgsmål, og vi kan prøve nogle af teknikkerne af, og se om det er noget for dig. Det vi gør, det er egentlig meget simpelt. Det er, at vi først og fremmest får en forståelse af, hvad er det for noget, som gør, at vi sidder fast i det her med at presse igennem. Hvad er det for noget, som gør os til hele tiden at prøve på at nå noget, og håbe på, at det bliver bedre senere? Hvorfor er det ikke nu? Hvorfor ikke bare som vi er her nu? Og det har noget at gøre med, at de her mindsets, vi alle sammen har, de kan være frygtfulde, de kan være vrede mindsets, det kan også være stolthed, der holder os tilbage fra at være den kærlighed og den glæde, vi egentlig godt mærker, er mulig for os selv indvendigt. Og når jeg nu siger det her ting, så går du sidder, jamen, jeg oplever da ikke frygt hele tiden eller vrede hele tiden. Og nej, mindsets er nogen, der kan aktiveres i bestemte situationer. Det kan aktiveres i noget, hvor det er, at vi i barndommen har oplevet noget, som var frygtsomt, og når vi så oplever det her og nu, jamen så får vi en frygtsom mindset-aktivering, og så handler vi frygtsomt. Eller det kan være situationer, du ikke ved, hvordan du skal håndtere, og så opstår vreden, frustrationerne. Så de her mindsets, det er nogen, vi i workshoppen kommer ind på, fordi hvis dit liv ikke kører 100% som du gerne vil have det, ikke at der ikke er udfordringer, der er altid udfordringer, men vi kan møde livet med en glæde, og vi kan møde livet med en kærlighed og en nysgerrighed her nu, uafhængigt af, hvad der foregår, hvis man gerne vil det. Og hvis det ikke er den måde, du møder livet på indtil nu, og du begynder, og du stadigvæk oplever de her gentagende mønstre i parforhold, eller i dig selv, eller i din virksomhed, eller hvad det er for noget, du sidder med på et daglig basis, jamen, så er det med 99% sikkerhed et mindset bagved, du ikke har opdaget endnu, der ligesom kører ubevidst. Og det vil vi gerne komme til livs, og det gør vi her sammen. Så det vi gør, det er mig, det er guiden. Yay! Det vi gør over de her 4 ugers rejse til flow, altså fra pres til flow, det er, at vi har nogle guided sessions sammen, hvor vi kommer ind og snakker om, hvad der foregår for os, lærer at arbejde med vores oplevelse, se på den objektivt. Og det er det første, vi gør. Der er flere måder, vi kan arbejde på. Du kan komme med på en lokal workshop, eller du kan komme med live online også. Og det er 4 sessions, men du har mulighed for at have adgang til mig ud over de 4 sessions der. Og jeg vil gerne have en personlig snak med hver enkelt af jer, der er interesseret. Der kommer noget undervisningsmateriale, noget du kan læse igennem. Det bliver også vist på alle workshops. Jeg er en mand, som godt kan lide learning by doing, det vil sige, jeg vil se det in real life, og jeg vil have eksempler fra real life. Så der er ikke så meget teori, men der er selvfølgelig en metode, som kan gentages. Der vil være noget lyd og noget guide, videoguides til dig, som du kan følge op på også. Og så har vi adgang til noget, der hedder en Mira AI Trainer, og det er egentlig jeg skifter lige længe her, det er egentlig en bevidsthedstræner, som jeg har fået lavet for noget tid siden her. Den er godt 2 måneder gammel. Nu går den direkte ind i chatten, og jeg vil gerne lige den går over i landingpagen her. Og den, når man snakker med den, og den har du adgang til under hele forløbet, der kan du dele dine oplevelser, du kan dele de ting, der foregår her og nu, og den vil forsøge, hvad den kan på, og se, hvad er det for noget bagved, som gør, at den oplevelse gentager sig. Og det gør den igennem forskellige spørgsmål, det gør den igennem, hvad du nu har delt med den,
Og så igennem de spørgsmål, så går den ind og ser, og det var det, du kunne se her. Du kan også tjekke linket ud. Det er under videoen her, eller under posten her. Hvad er det for en livsoplevelse? Den ligesom indikerer, at jeg har. Det står på engelsk her. En oversættelse til dansk, den kommer. Og du kan selvfølgelig bruge mere på dansk. Men herinde finder du de her trosystemer, og hvad det egentlig gør for os, hvad de blokerer. For eksempel desire. Desire, det er den her håbefulde tilstand, hvor man hele tiden går og ønsker noget, og vil have mere af det, håber på, at det kommer, men mangler det ligesom. Ligesom om det er her ikke endnu. Og den er restless, det vil sige restløs, og man går og venter, man ved ikke, hvornår kommer det, men den kan da også vise sig som om, det er vigtigt, vi skal gøre det nu, hvis vi ikke gør det nu, så... Og det er stadigvæk det her indre pres, der kører. Og det er altså det trosystem, der kører bagved, når det er, at du går og ønsker dig ting, eller ser nye muligheder. Og det blokerer altså det, at du får lov til at opleve den mulighed fuldt ud. Det kan det gøre. Så når du så snakker med Mira, som du har adgang til under workshoppen, og hvis du går ind og liker her, så kan du få adgang til Mira med det samme, prøve det af. Jamen, så hjælper den med til at øge dit trosystem op til en neutral tilstand, hvor det er, at du føler dig sikker og i ro, og kan være med de her ønsker, kan være med det nye fra et andet sted af i dig selv. Og når du gør det bevidst, så vil du se, at du får dine resultater nemmere og hurtigere. Så det hjælper Mira med til, og jeg har selv anvendt den og bruger den også dagligt, og komme helt op i tilstanden af reason, så det er uddannelse, det er forståelse, det er hvordan tingene virker, det er en klarhed. Eller kærlighed kan den også hjælpe med til. Den kan ikke sige, hvordan du skal elske, men den kan hjælpe dig med op til tilstanden af kærlighed, og så kan du selv se, hvordan den kærlighed vil udtrykke sig. Okay, så det får du også adgang til. Alt arbejdet, det foregår sammen på workshoppen i de her timer her, 1,5 til 2 timer. Der er enten onsdage eller torsdage som mulighed. Og der vil selvfølgelig være hjemmearbejde, der er hjemmeopgaver. Det er jo noget, du gerne vil se i din dagligdag, så der har vi det. Lige kort omkring de 4 sessioner, hvad fokusområderne er her på. Og du må gerne tage noter, du må også gerne skrive til mig selvfølgelig. Lige nu og her, der har vi et tankemønster. Lige nu og her har du et tankemønster. Det har vi alle sammen. Og de kører på bestemte frekvenser. Det første, vi lærer allerførst i workshoppen, det er at lære at identificere, hvad er det for nogle ting, de her tankemønstre, som er kørt indtil videre. Hvad er det for nogen? Og det gør vi ved at se, hvordan har din livsoplevelse været. Et tankemønster for mig, som for eksempel kørt i lang tid, det er, hvordan får jeg min virksomhed ud? Hvordan får jeg de her gaver og de her workshops, som du kan se her egentlig, hvordan får jeg dem ud til folk? Og jeg blev ved med at køre nogle gamle mønstre, som gjorde, at det ikke rigtig kom ud. Og dem tog jeg mig tid til at sidde med, identificere dem, og så komme til en ny tilstand i mig selv, hvor det er, at tingene kører nemmere, og jeg får den hjælp og den støtte, jeg skal have til det. Så det er den første mødegang, det er, at vi alle sammen bliver guidet tilbage til et center, hvor vi ligesom kan objektivt se på, hvordan vores fortid har spillet sig ud, hvordan vores oplevelse har spillet sig ud. Det er det første. Det næste, det er så kunsten at skabe indenfra. Det vil sige, vi lærer at bruge noget, der hedder fantasi, og du ved godt, hvad fantasi er, men på en anden måde. Og du lærer at gå fra fantasi til ny handling, til ny dag. Instant. Og du vil lære, hvordan bringer man den bro mellem at sidde med noget, forestille sig noget, og så egentlig tage handling her nu. Hvad er det, der skal gøres? Og man kan sige, det er lidt ligesom, ja, nu har jeg en Rubik's Cube her. Det er lidt ligesom en Rubik's Cube, når du kender algoritmerne for, hvordan du skal bevæge den. Jamen, så kan du samle den, du kan løse den, og det begynder at blive sjovt. Det begynder at blive spændende at gøre, og det er egentlig det samme, vi gør med at lære at bruge fantasi. Det er forskellige metoder, hvorpå at det, du ser der, det du glæder dig til at have genkendt i dig selv, jamen, hvordan får du lov til at opleve det nu, og hvordan kan du præge dine omgivelser, dit forhold, din virksomhed, dit helbred direkte? Og der er nogle teknikker til det. Åndedraget er en af dem. Så det lærer vi i workshop nummer 2, og så er der så hjemmearbejde, og du har selvfølgelig Mira med, du kan opfylde, og du kan skrive til mig undervejs. I orkanens øje, det er den mestre stillhed i kaos. Det er tredje session,
Og det, der bliver vigtigt, det er, når vi i os selv finder et fokus, vi kan lide, en vision, vi kan lide. Det kan være et forhold, det kan være en business. Jamen, når vi genkender det, så ved vi alle sammen godt, hvor nemt det er at blive distraheret for noget andet. Det kan være, at vores partner opfører sig en enkelt gang på en måde, vi ikke vil have, eller flere gange. Eller det kan være, at den første forsøg med virksomheden, det du kommer ud med, jamen det fejler. Og her er det nemt for mange at springe over i og tvivle på, at det, de har genkendt i sig selv, det, de har set, om det egentlig bliver til, om det egentlig bliver vigtigt, virkeligt. Så der får vi nogle metoder og evner til at kunne kende, altså hvad er det for noget, jeg har sagt ja til i mig selv, og det, jeg kalder gammel støj. Så det fortiden vil have et ego for en tid, indtil det nye ligesom får plads. Og den rytme, den lærer vi simpelthen at genkende, være med og mestre i vores workshop her. Så der er selvfølgelig metoder, hvorpå vi arbejder med det. Og det er også vores tredje uge, så der begynder allerede at være en bekendthed med at arbejde bevidst med de her indre fakulteter. Ja, når du så begynder at lære at mestre stillhed i kaos, eller mestre fokus i det distraherende verdensmiljø, jamen så lærer du også det med at forblive flow. Det vil sige, at du, inden du går i seng, kan sætte dig den klare intention, hvordan du gerne vil have din dag, og begynde at finde det flow med, hvordan dagen så ligesom udvikler sig bagefter, når du vågner op. Så det er vores sidste mødegang, det er, hvordan bliver man i flow, og selvfølgelig fejre nogle af de allerede nye ting, der er dukket op over de 3 uger, vi har været sammen. Ja, og selvfølgelig fejre hinanden med det. Så det er den 4. uge. Der vil være en afsluttende fase, hvor vi alle sammen har en tid sammen og snakker sammen, og måske finder på noget sammen, hvis det er det, der udvikler sig. Men det med at lære at connecte med noget vigtigt i sig selv dagligt, og kultivere det dagligt, fordi det er ikke en one time. Det er dagligt, men det er ikke mere end 5 til 10 minutter, måske et kvarter indimellem, kommer an på, hvad det virkelig er for en forandring, du vil lave, og connect med det igen, bringe det, connect med det igen, og bringe det, ligesom at vande en blomst. Og afhængig af ideen, afhængig af det nye, du gerne vil, jamen så skal du connect med det mere eller mindre dagligt, for at kultivere det. Og det lærer vi, og selvfølgelig, når man genkender, at det virker, så bliver det sjovt, så bliver det lækkert, så er det ikke længere et pres, det er ikke noget, du skal, det bliver noget, som er ligesom at drikke et glas vand, eller børste dine tænder. Så der er lidt om de 4 sessions der, og hvilken vej du gerne vil, det er selvfølgelig op til dig, og økonomi, og hvad for en situation du nu engang står i pt. Jeg tilbyder alle en gratis intro, det gør jeg på lørdag kl. 12, og jeg gør også igen kl. 3 for engelsktalende og fra Amerika. Den er på Zoom, og den kan du tilmelde med det samme. Der er links nedenunder, du bare tilmelder dig. Så får du en introduktion i, hvordan vi bruger de her metoder, hvad det er for noget. Skulle du være interesseret i den online workshop, jamen book et online spot, der vil være et spørgeskema til dig, hvad for noget du går med, sådan at jeg kan tilrettelægge alt materiale præcis til det, som er hovedtemaet for de fleste, der er tilmeldt sig. Det er torsdag, det er fra 7 til halv 9, plus minus et kvarter ind imellem. Og så har vi en live workshop. Og er du her i Randers, eller er du tæt på, så anbefaler jeg helt klart at komme med til live workshoppen. Vi har det fedt sammen, vi laver noget aktivt sammen, vi træner også, vi laver noget fysisk arbejde. Det kommer vi mere eller mindre til på online workshoppen, mest åndedrætsøvelser, der er nemmest at guide. Men live workshop, jeg kommer også rundt, vi får lov til at mærke. Det at være til stede og være med dem, som også har det her ønske om at bringe noget nyt til deres liv. For det er en fed energi, det er et fedt rum at åbne, og der er plads, der er mulighed for at dele, hvad der er her. Og er man nervøs for det, er man usikker i grupper, når du mærker det rum, jeg åbner for os alle her, når du mærker det, og der bliver joket, og der bliver lavet sjov, og vi ikke tager tingene så personligt længere, ja, det vil nyde det, og hvis du ikke gør, så får du penge tilbage igen. Fordi det skal være sjovt det her, det skal være lækkert. Og det er altså den 6. maj, det starter om det om onsdagen her i Randers. Så gå ind på hjemmesiden og tjek det ud. Book din plads. Der er begrænset antal. Jeg kan ikke have uendeligt mange her på. Der er maks 12 online. Der kan vi være maks 20. Så ind og book. Stil dine spørgsmål. Kom med til gratis intro, hvis det er det. Og hernede, der er nogle ofte stillede spørgsmål. Den, jeg hører allermest, det er den første her.
Jeg har ikke tid til det her lige nu. Der lige skal I fikse de her ting, jeg skal I ordne noget. Og det er nemlig et af de mindsets, som gør, at man bliver holdt fast. Man når ikke det nye, fordi det er kun nu, at vi faktisk kan vælge at være den version af os selv, vi gerne vil. Og det er nu, vi kan lære teknikkerne til det, og der er nogen, når du kan dem, jamen så ser du omstændighederne begynder lige så stille at fikse sig selv. Selvfølgelig, fordi du connecter, du kommer til at tage handling i overensstemmelse med vision, men du vil se, det hjælper ikke at først fikse en omstændighed, og så sig selv, fordi det, der skabt omstændigheden, du oplever her nu, det kommer herindefra. Så det herinde skal ordnes først. Måden, jeg kan vise det på, det er, at jeg havde mange forhold før det er i nu, og de samme temaer viser sig igen og igen, og jeg afbrød forholdene igen og igen, eller så blev det afbrudt. Og jeg kan se, at det samme tema var relevant for mig i dem. Og det var, at jeg kunne se klart i starten, min vision, min kærlighed var åben. Jeg nød det, jeg glædede mig, og kom der til at ske nogle ting, som jeg dømte til ikke at være i orden, som jeg dømte til ikke var mulige at tilgive, eller de skulle fikses først, før jeg ville give min partner igen den kærlighed og glæde, eller se dem i det lys, jeg nu så dem til at starte med. Jamen, så begynder det at blive en ubalance, så er jeg ikke længere en givende faktor i det forhold, og så går forholdet i stykker. Det er nok ligesom at vente på, at planten skal blive pæn, klar, stå stærkt, uden at give den vand. Så jeg fik som omstændigheden først oftest en ubevidst undskyldning, der holder dig tilbage. Eller at man er nødt til at føle sig klar. Du føler dig ikke klar. Du kommer til at føle frygt, du kommer til at føle men det indeni, der kalder, det vil du kunne mærke stærkere, når du begynder at tage handlingen end frygten. Um, ja, og den sidste her, det er, har du allerede prøvet terapi eller mindset-træning, og det ikke virkede, der er garanti for, at det virker. Og hvis det ikke virker, får man pengene tilbage. Så meget simpelt. Det her, det er ikke terapi, og det er ikke mindset-træning på den gamle måde, som du forstår det. Det er nye indgangsvinkler, og de er testet, de er afprøvet. Det er roligt, det er let. Så giv det en chance. Okay, tak for at kigge med her. Fik jeg lige gået det igennem, jeg gerne ville. Din guide, ja. Husk, gratis intro. Tjek den ud. Der er nogle links nedenunder her. Mira, den kan du starte med allerede fra i dag, skulle det være. Den er her, og den gør det der, det er fordi, at jeg er logget ind. Den fungerer også på dansk. Man kan skifte herop på dansk hernede, og du kan starte en gratis prøveperiode. Sender bare spørgeskemaet ind. Jeg svarer dig, og du får adgang. Der er en masse ekstra funktioner i Mira, som du kan bruge til at holde dit fokus, til at træne dit fokus, dybt arbejde, endda din drøm kan forankres derinde. Og det, der sker, når du holder det hele i Mira-appen, det er faktisk ret spændende, jeg synes selv, jeg er nysgerrig på det, men det er, at når vi så snakker med den dagligt eller nogle gange om ugen, den ved din drøm, den ved, hvad for nogle fokus sessions du har haft, den begynder at lære at kende nogle mønstre, som du måske ikke selv genkender. Og det hjælper den dig med at komme ud over, holde fokus på og forankre. Så du kan have en fed dag. Yeah, okay. Det var det, jeg havde. Tak for at kigge med. Lad os lige prøve at se her. Stop share. Det er jo mig. Yes. Det vigtigste for mig er egentlig, at er der noget, du går og ønsker dig? Er der noget, du synes, du gerne vil forandre i dit liv? Så sæt dig lige ned og gør dig klart om, hvad det er, du gerne vil. For det er dig, der ved, hvad der er vigtigt. Det eneste, jeg giver, det er bare et rum til, at du kan fordybe dig i det. Nogle metoder, du kan sætte det i gang med. Men når alt kommer til alt, så er det dig, der ved, hvad der er vigtigt, hvad du gerne vil se mere af. Så tag den tid, tjek ind. Ja, det er det. Ha' en fantastisk dag. Hej.